Jamen, velkommen til. Jeg hedder Jens Christian Rauer og er institutleder på Institut for Materialer og Produktion. Og vi har fornøjelsen af i dag at være vært for den her ATV-talk omkring, eller ATV-sektalk omkring vej mod en bæredygtig produktionsindustri. Og Brian har været vores mand på at lave et rigtig spændende program for eftermiddagen. Og det ved jeg, han gerne vil sige et par ord om. Ja. Så Brian, ja. Vær så god. Jamen, jeg hedder Brian Weim Ernst, og jeg er professor her på instituttet, Institut for Materialer og Produktion. Og sammen med en masse gode kolleger har vi arrangeret et rigtig fint program for jer, synes jeg, ude i vores laboratorie lidt senere. Det kan også godt være, at det bliver lidt tidsmæssigt presset og så videre, men jeg er sikker på, at vi nok skal få det til at fungere. Vi kunne egentlig godt tænke jer også at vise jer et udsnit af mange forskellige teknologier, som vi har i spil her på instituttet. Det er sådan, vi er et ret bredt institut, så vi har fysik i den ene ende, og så har vi så nogen som mig i den anden ende, der arbejder med supply chain management. Og det er sådan lidt to forskellige verdener, vil man ofte tænke. Men skal man tænke bæredygtig produktion og cirkulær økonomi osv., jamen så er der faktisk ret stort behov for, at vi begynder at samtænke nogle af de forskellige discipliner. Og det går vi og øver os lidt på, og det vil vi gerne introducere jer mere til, når vi kommer ud i laboratoriet. Så ja, vi er her i dag arrangeret af ATV. Og ATV, det står for Akademiet for de Tekniske Videnskaber. Og jeg er sikker på, at det er måske ikke alle jer, der lige ved, hvad ATV er for en størrelse. Men ATV er en organisation, der blev dannet i 1937, så har en del år på bagen efterhånden, har ca. 800 udpegede medlemmer på tværs af industri og akademi og GTS og alle mulige forskellige, der interesserer sig for at skabe et dygtigt Danmark omkring teknologi og engineering og science disciplinerne. Så det arbejder vi på i akademiet. Det vi så mødes om her i dag, jamen det er en lille delmængde af akademiets arbejde. Vi er her under styregruppen for fremtidens produktion, og vi har i samarbejde med Industriens Fond i de senere år kørt en indsats omkring bæredygtig produktion, som vi har haft rigtig meget glæde af, og det vil vi gerne have lov til at præsentere jer for her i dag. Som sagt, så har vi et noget stramt og ambitiøst program foran os i dag, men jeg er sikker på, at vi nok skal nå det hele. Ja. Og det er også nok lige vigtigt at sige, at som afslutning på arrangementet i dag, er der rig mulighed for at tage dialogen videre, fordi vi har en lille reception ude i vores common room her efter vores tech talk. Så der vil være god mulighed for at tale sammen. Så lige hurtigt programmet for i dag. Jamen, vi starter med den her præsentation af projektets resultater. Og det er ved Jesper Jærlang, der kommer fra Åsted. Og Jesper har været en del af arbejdet i arbejdsgruppen omkring det her bæredygtige produktionsprojekt. Derefter så har vi en paneldebat, hvor der er forskellige indlægsholdere, som tager en dialog omkring de resultater, vi har skabt, og deres egne erfaringer. Og derefter så er det så, vi går ud i laboratoriet og har den her tur rundt igennem vores forskellige teknologier. Men det var vist sådan lige de indledende ord fra min side af, og jeg vil godt sende bolden videre til Jesper Jærlang fra Åsted, som kommer til at tage os igennem de resultater, vi har skabt i projektet indtil videre. Jeps. Yes. Tak fordi at jeg kunne få lov at præsentere projektet her. Vores formand, Christian, er desværre syg, så han ellers havde det været naturligt, at det var ham, der stod her. Vi har været i den her arbejdsgruppe, hvor Brian og jeg og Christian og så Annelise fra Teknologisk Institut har været godt bistået af sekretariatet med først og fremmest Abeline og Martin. Og det er jo et projekt, der har kørt efterhånden i et par år, og hvor vi har været igennem nogle forskellige faser og lavet nogle forskellige meget spændende ting. Vi har også haft en større referencegruppe,
til at følge og være med til at præge projektet. Så vi har også fået rigtig mange gode input fra en bredere kreds. Så det er et godt bredt forankret projekt, vi taler om her. Men altså fremtidens bæredygtig produktion. Jeg kommer som sagt fra Åsted, som er en produktionsvirksomhed, så man kan sige, at jeg kommer fra en af de virksomheder, der virkelig er i fokus for det her, og dermed så kan jeg også tale om det ud fra, kan man sige, egne erfaringer. Men vi har prøvet at kigge ned i, hvordan er det? Hvor er det egentlig, vi er henne? Altså, hvor langt er vi egentlig i Danmark? Hvor langt er produktionsvirksomhederne på den her bæredygtighedsdagsorden? Og hvad er det for nogle indsatser, der bliver arbejdet med? Hvad er det for nogle driver, der er for, at man har nået de resultater, man har? Sådan så, at vi kan blive klogere på at se, hvad er det for nogle ting, vi skal til at gøre mere af eller anderledes, for at vi kan komme i mål med de ambitioner, der er for en mere bæredygtig produktion. Med udgangspunkt i det, så har vi kigget på fem forskellige indikatorer, for ligesom at få lidt bredde i, hvad bæredygtighed er. Så vi har kigget på ressourceforbrug, vi har kigget på vandforbrug, vi har kigget på, hvor meget affald, der bliver produceret, når man er produktionsvirksomhed, og vi har kigget på energiforbruget og på CO2-udledningen. Og ligesom sagt, ja, med de fem parametre, så får vi ikke et fuldstændigt billede, men vi får i hvert fald et bredere billede af, hvad er det egentlig, altså hvor bæredygtig er virksomheden derude, end når vi alene fokuserer på CO2, som man meget nemt kommer til, når man snakker bæredygtighed i den danske debat. Så helt overordnet, så har vi ligesom nogle konklusioner og nogle budskaber, som vi gerne vil ud med. Det ene, det er det her med, at der har været rigtig meget fokus i en årrække på den her, det vi kalder reduktionsdagsordenen, altså det her med at få sparet på energien, få sparet på vandet, få sparet på ressourcerne, få reduceret vores CO2. Og det har vi nået en masse gode resultater med. Der er blevet høstet nok de fleste af de lavt hængende frugter, der er. Men hvis vi virkelig skal videre, så er vi nødt til at bevæge os fra den der reduktionsdagsorden til at begynde at tænke mere i innovation og få produkter og produktdesign og forretningsudvikling med som en del af det, fordi ellers så kommer vi ikke til at drive den meget længere, end vi er i dag. Det er også rigtig vigtigt at tænke, at det ikke bare er noget, man kan gøre i virksomheden alene. Man er nødt til at tænke værdikæden, fordi mange af de indsatser, vi taler om her, især når vi begynder at komme ud i sådan noget som cirkulær økonomi, jamen det er ikke noget, man bare kan håndtere som enkel virksomhed. Der skal man have leverandører og kunder og en bredere kreds med, for at det kan lykkes. Og så det her med det holistiske, altså det her med ikke kun at fokusere på CO2. Der har været sådan en vis enøjethed i nogle år, men det er rigtig vigtigt, at man breder det ud, fordi at der også nogle gange er nogle indbyrdes modsætningsforhold. Det kan godt være, at der er nogle tiltag, som er gode for CO2-reduktionstiltag, som kan have en uheldig indflydelse på nogle andre parametre. Så man er nødt til at tænke bæredygtighed i den brede forstand, hvis man er sikker på, at det er reel bæredygtighed, at vi når. Det vi kan se, det er, at der er behov for mere viden, der er behov for noget kompetenceudbygning, der skal simpelthen noget mere ind. Så noget af al den viden, som også for eksempel bliver produceret her på universitetet, det skal altså ud og i spil ude i virksomhederne, for at vi lykkes med det her. Og så skal der data til, for at man virkelig kan arbejde systematisk med de her ting, så har man brug for data i virksomhederne, man har brug for at udveksle data mellem virksomhederne i de her værdikæder, og det betyder altså, at man skal finde nogle gode måder at få de her data frem på, og få delt dataene, og få lavet data sammenligneligt, sådan så man rent faktisk kan have noget at arbejde med. Så der skal arbejdes rigtig meget på datasiden, og jeg skulle hilse at sige, som sådan en mellemstor virksomhed som Åsted, det er en kæmpe udfordring. Altså det er ikke noget, der bare lige man lige gør. Altså bare noget med at kunne se, hvor meget er det egentlig, vi bruger af stål eller aluminium til de maskiner, vi bygger. Jamen det er ikke noget, nogle data, vi bare kan trække ud af vores systemer. Det er altså noget, der skal arbejdes på at få frem. Og endelig så kan man selvfølgelig kigge på, hvad er det for nogle indsatsområder, man kan fokusere på. Hvor er det, der er nogle potentialer, som er værd at trække på? Hvor er de størst? Hvor kan vi fokusere henne? Så, når vi så kigger på, hvordan er det egentlig,
det gået, hvor bæredygtigt er det. Så har vi kigget på en udvikling fra 2012 og frem til med den seneste opdatering 2021. Vi trækker på tal fra Danmarks Statistik, så det er tal, der vedrører alle produktionsvirksomheder i Danmark. Og der kan vi se, at når man kigger på sådan den relative udvikling, så har vi som produktionsvirksomheder, så har man forbedret sig på alle fem parametre. Og det er jo rigtig, rigtig godt, at der har været den her relative udvikling. Og det er, når man kigger på det i forhold til, hvad for en værditilvækst, der har været i den samme periode. Hvis man kigger på den absolute udvikling, så kan man se, at det er et lidt mere broget billede, at man har et par parametre, vand og energi, hvor man har haft en absolut udvikling, hvor der faktisk fra 12 til 21 har været et fald, men på de andre, CO2 og affald og ressourcer, der har der været en stigning. Så selvom man måske har fået forbedret effektiviteten, så ser vi altså stadigvæk, at vi bruger flere ressourcer. Vi får genereret mere affald, vi får genereret mere CO2, selvom vi er blevet bedre, fordi vi samtidig også har en vækst. Så det er rigtig vigtigt, at man kigger både på den relative og den absolute udvikling, når man kigger på, hvordan det går. Og vi har også prøvet i vores baseline-rapport at tegne det op for, hvordan er det, det udvikler sig år for år, hvor vi ligesom kigger på, hvad er det for nogle år, hvor man ikke har nogen afkobling overhovedet, hvor er det, man har en relativ afkobling, fordi at man har en vis øgning i produktiviteten, men ikke lige så høj som den økonomiske, og hvor er det, vi har den absolute afkobling, hvor vi rent faktisk ser et fald i tingene. Så, og som man også lidt kan se her, så er det jo ikke noget, hvor man har en steady kurve fra år til år, der følger en trend. Det er noget, der går op og ned, og det betyder også, at hvis vi havde kigget på det forrige billede fra 2012 til 2020, så havde det set lidt anderledes ud. Så det er noget, der udvikler sig fra år til år. På samme måde, så er det også noget, hvor vi kan se, at der er kæmpe store forskelle på de forskellige brancher. Nu er der bare taget to forskellige parametre her. Dels vandforbruget, og dels affaldsproduktiviteten. Og det, man kan se, det er jo, altså dels er der selvfølgelig nogle industrier, hvor som fødevareindustrien, der af gode grunde har et meget stort vandforbrug. Men det, man også kan se, det er, at der er nogen, hvor man ser en positiv udvikling, og nogen, hvor man ser en negativ udvikling, hvor der rent faktisk er et stigende vandforbrug. Så det er meget forskelligt, hvordan udviklingen er fra branche til branche. Og når man kigger på affaldsproduktiviteten, så kan man se, at den jo går fra en relativ negativ udvikling i den kemiske industri til en meget, meget positiv udvikling i plast, glas og betonindustrien. Så et meget broget billede, for at sige det mildt. Så konklusionerne her er altså, at man er blevet relativt bedre på de fem parametre, men den er altså en udvikling, der er større inden for nogen end for andre. Den relative forbedring, den er altså kun på et par parametre, en absolut afkobling også. Og der er rigtig store udsving, både over tid og i de forskellige brancher. Så det er lidt der, hvor vi ser billedet er i dag. Vi har så kigget ned i os, hvad er det så egentlig for nogle ting, der driver den her indsats, og hvad er det for nogle indsatser, der bliver gjort. Og det har vi gjort i en spørgeskemaundersøgelse, som er gået ud, og der har vi så fokuseret på de mindre virksomheder, altså SMV-segmentet, hvor der har været sendt spørgeskema ud til 1400 virksomheder, og hvor vi har fået svar for godt 10% af dem. Det vi ser, det er, altså, hvor vi har spurgt ind til, hvad er det egentlig for et nogle beslutningsgrundlag, de har, hvad er det for et samarbejde, de har i værdikæden, hvordan arbejder de eller ikke med cirkulære processer, og hvordan er det, de kigger på grøn forskning og udvikling og på investeringer i bæredygtighedsinitiativer. Og det vi kan se, når vi kigger på det, det er, at 67% af virksomhederne, de måler på deres, enten energiforbrug eller nogle af de andre parametre. Altså så når vi kigger på de her fem indikatorer, så er det 67% af dem, de måler på nogle af de her kategorier.
Det man kan se, det er, at det er især på energiforbruget og i en langt mindre grad ressourceforbruget. Og det handler selvfølgelig også om, hvad er det, der er nemmere eller sværere at måle på i praksis. Det betyder også, at det er altså 33% af dem, vi har fået svar fra, som ikke måler noget, altså som slet ikke er i gang på det her. Når vi kigger på, hvor mange der har mål, så er det lidt det samme billede. Altså 62% af dem har sat sig nogle målsætninger, 38% har ikke. Så knap en 2/3 er i gang, og cirka en tredjedel er ikke i gang. Det handler selvfølgelig også om, hvad er det, der så driver det. Fordi at hvis man kigger på, hvor mange af dem bliver så rent faktisk bedt om, og kunne levere nogle data eller nogle dokumentation på bæredygtighed, så svarer 57%, at det er de ikke blevet bedt om. Det er kun 39%, som har fået stillet krav på nuværende tidspunkt. Jeg er ret sikker på, at med den lovgivning, der er ved at blive implementeret i øjeblikket, når vi laver den her undersøgelse om et par år igen, så kommer det til at se anderledes ud, fordi det her det er noget, som i langt højere grad kommer til at ramme virksomhederne, at deres kunder kommer til at bede dem om at dokumentere forskellige ting. Men i dag er billedet sådan her. Og det man ser, det er, at det især er krav om rapportering på leverancer og produkter, de møder derude. Når vi så kigger på, hvor langt er de med de her cirkulære processer, så kan man se, at det er et billede, der viser, at det er stadigvæk i startfasen. Der er virksomhederne er sådan sporadisk i gang. Der er nogen, der er godt i gang, men det er relativt få. Altså der snakker vi om 3-7%, der er godt i gang. Lidt flere, der er sådan noget i gang, og sådan hulens masse, som ikke rigtig er i gang endnu. Så det er nogle ting, man som virksomheder derude er begyndt at eksperimentere med, men man er typisk stadigvæk i startboksen. Når man så kigger på, hvor meget er det så, at vi rent faktisk bruger og investerer i det her, så kan vi se, at, at billedet er, når man kigger på, hvor meget der bliver investeret, at cirka 2/3, der er det under 10% af deres forsknings- og udviklingsmidler, som går til bæredygtighedsinitiativer. Så mange af de her mindre virksomheder, de bruger måske i forvejen relativt få midler på forskning og udvikling, og af dem, der er det altså under 10%, der går til bæredygtighed. Så det er ikke noget, der i SMV-segmentet har en stor investeringsprioritering i øjeblikket. Når man så kigger på, hvem er det, de samarbejder med, så kan man også se, at der er cirka en tredjedel, som arbejder sammen med andre virksomheder, men det er relativt få, som trækker på vidensinstitutioner som universiteter og GTS-institutter osv. Så der er jo et kæmpe potentiale her for at få noget af den her viden, som ligger i de her vidensinstitutioner, ud til en bredere kreds, fordi der er rigtig mange, som ikke har den forbindelse og ikke har trukket på den viden i dag. Vi har så også spurgt til, som en af tingene, hvad hedder det, hvor meget skal der egentlig til? Hvor meget kan vi realisere af de målsætninger og de bæredygtighedsambitioner, vi har med eksisterende teknologier? Og der er jo sådan et billede af, at man faktisk tror på, at man med den teknologi, der er til stede, kan komme ret langt. Så det viser jo også, at det ikke nødvendigvis handler om altid at skulle ud og udvikle helt nye ting, men i høj grad også handler om, at den teknologi, der allerede er udviklet, den skal bringes i spil, den skal bringes i anvendelse. Så det er rigtig vigtigt at have fokus på begge dele, både det at udvikle ny teknologi, men i høj grad også at bringe den eksisterende i anvendelse. Fordi der er rigtig meget, vi faktisk kan nå med det, der allerede er udviklet. Så på baggrund af det, så har vi en række anbefalinger, og den første, den handler altså om det her med at skabe synergi mellem bæredygtighed og markedsposition. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at det her det bliver forankret i forretningsudviklingen, at det ikke er noget,
som man laver ude på siden, og fordi at man gerne vil spare lidt på noget energi, eller spare lidt på noget vand, eller reducere affaldsmængden en smule, men at det rent faktisk er noget, der bliver en del af forretningsudviklingen og produktudviklingen. Fordi det er først der, at det for alvor kommer op at flyve. Der skal arbejdes meget mere med information og rapporteringsdelen, fordi som sagt, som man kan se af billedet, så er rigtig mange af de her små og mellemstore virksomheder, de er altså slet ikke forberedt på, hvad der kommer. Det man skal huske, det er, at der jo altid vil være også endda en indbygget bias i, at det måske er nogen af dem, der er mere positivt stemt over for sådan en dagsorden her, som har en højere tendens til at svare. Så hvis vi kigger på, at over en tredjedel siger, at de ikke er i gang, så er det reelle billede derude nok endnu større. Så der er virkelig behov for at få forklaret de her små og mellemstore virksomheder, hvad er det der på vej, hvad er det for nogle type krav, de kommer til at skulle stille op til i de kommende år. Og så skal der arbejdes på det her med innovation gennem samarbejde, altså virkelig få etableret et samarbejde både mellem virksomhederne i værdikæden og mellem virksomhederne og vidensinstitutionerne. Altså den her sparring, som også ligger hernede, virkelig få lavet det der kompetenceløft og få bragt den viden om nye teknologier, som findes sådan nogle steder som her, ud til virksomhederne. Det bliver super, super vigtigt. Og endelig, en af mine kernekæpheste, det er standardisering og deling af data. Altså, der skal data til det her, og det er rigtig, rigtig svært. Så det er virkelig vigtigt, at man kommer i gang, og man får lavet nogle ting på tværs, der gør, at man faktisk kan dele de her data. Så, det var det. Men så tror jeg, at jeg tager over, og måske kan jeg lige få bevæget mig herhen også, så dem, der er med derhjemmefra, de kan se os. Det, vi gerne vil invitere op til nu, er en paneldebat, og jeg tænker, at hvis nogen af jer har spørgsmål, også derhjemmefra, Abeline, så er du lige garant for, at de bliver smidt op i luften, ikke? Sådan, så vi får de spørgsmål med os, ikke? Men ellers så vil jeg meget gerne invitere Anders op. Der er Anders Kusk, der er programleder for bæredygtig produktion i Industriens Fond. Brian, som jeg allerede har hilst på, jo, som er professor heroppe på universitetet. Jakob Christensen, der er vice president for supply chain og manufacturing hos JKF Industries. Yes. Og Martin Christensen, der er Sustainability Manager. Hvor har vi Martin? Der. Hos Blue World Technologies. Velkommen til. Og I skal huske at tale sådan ret tæt på mikrofonerne, fordi vi livestreamer, så vi kan være sikre på, at det ryger hele vejen igennem. Men hvis vi nu starter med dig, Anders. Nu står du sådan først for. Så kunne du fortælle lidt omkring jeres baggrund og jeres, kan man sige, det arbejde, I laver med bæredygtig produktion, og også hvorfor du synes, det her med baseline var interessant og samarbejde med ATV? Ja, der er jo mange forskellige spørgsmål i det, kan man sige. Ja. Men hvis vi starter helt fra starten af, startede det her jo ligesom i dialog med ATV og os. Og vi er jo en filantropisk fond, som er sat i verden for at understøtte dansk erhvervslivs konkurrenceevne. Og vi blev meget hurtigt enige om, at vi skulle gøre noget for Produktionsdanmark, og det med bæredygtighed, det var jo et helt oplagt tema at tage op i. Og jeg vil sige, at det har jo været fuldstændig transformativt projekt for os, det her. Fordi vi har jo faktisk fået indarbejdet de her ting i vores strategi og i vores udvikling af nye projektindsatser. Og det er jo for eksempel sådan noget som det nye afkobling 2030-projekt, som vi sætter i gang i Trekantområdet, hvor vi virkelig prøver at komme ud til alle produktionsvirksomheder, der er i det område, og få dem sat i gang med deres bæredygtighedsrejse. Så det er bare et eksempel, men det er jo virkelig blevet et centralt strategisk fokuspunkt for os, det her arbejde, som vi har lavet med jer. Og jeg vil sige, for os, der har siddet i arbejdsgruppen, og alle de møder, vi har haft med alle mulige interessenter, har det faktisk også været nogle rigtig gode dialoger omkring, hvad er bæredygtig produktion egentlig? Ja. Og hvordan skal vi få nogle gode mål for det? For det var heller ikke overhovedet særlig enkelt. Og når man sådan tænker tilbage på, hvordan man sad der og tænkte, hvordan skal vi få nogle data for det her, der giver mening, så kan man jo også godt
sådan blive en lille smule glad over, at det så lykkes til sidst, ikke? Og prøve at få lidt hold om det, og vi nu har nogle måder at måle det på. Men hvis vi nu lige hopper til dig, Jacob, altså måske kunne lige sige to ord om din virksomhed også, ja. Og jeg ved jo, at I arbejder ind i rigtig mange brancher, så måske også sådan, hvis der er nogle forskelle, du ser i de forskellige brancher, du arbejder i med hensyn til bæredygtighed. Ja, altså først og fremmest så JKF, som jeg kommer fra, det står oprindeligt for Jysk Knæ- og Pladerørsfabrik, og det er ikke så, klinger ikke så godt ud i den store verden. Vi bor nede lige syd for Østerhurup i en lille by, der hedder Als, og også en fabrik i Polen og i Malaysia, cirka 200 mand i Danmark. Og vi producerer komponenter, produkter og projekter til procesventilation. Det vil sige, at vi fjerner støv fra produktionsprocesser, primært inden for træ og møbelindustrien, og inden for så korn og foderstoffer, men også inden for papir og recycling og alt muligt. Så der er rigtig mange forskellige industrier. Og man kan sige, at vi er måske lidt heldige i forhold til den her snak her. Vi lever jo egentlig af at lave bedre miljø og ren luft. Mm. Og når man kigger sådan på energiforbruget i en IKEA-fabrik for eksempel, som er en af vores store kunder, så er 30% går til vores produkter. Mm. Så vores kunder er rigtig interesseret i, at vi laver nogle produkter, som er, kan man sige, energieffektive. Så for os, noget af det, der blev sagt til sidst, det var det her med at se altså bæredygtighed og så altså markedsfordele. Altså det rider vi lidt med på. Det kræver selvfølgelig, at vores produkter de er energieffektive. Så det er krav, vi møder på vores kunder, og vi bruger det også som salgsargumenter. Det er lidt nemmere over for de store virksomheder, fordi de kigger måske lidt mere på total cost of ownership og også CO2-regnskab. De mindre virksomheder vil bare gerne have måske en lidt billigere løsning, og kigger måske ikke så langsigtet på tingene. Så det omkring viden og den anden måde at tænke på, det tror jeg er vigtigt i forhold til, til de mindre virksomheder og vores kunder. Og fornemmer du sådan, når du er ude og snakke om nye anlæg, at der er en bevidsthed omkring, altså fordi kan man sige, energiforbruget har jo også altså virkelig været noget, der har kostet her den senere tid. Men er det sådan bæredygtigt generelt, eller er det meget på energiforbruget og de omkostninger, der er knyttet til det? Jeg vil sige, vores branche er relativt konservativ, og det er vi egentlig også selv, og vi også synes, at måske kommer lidt sent i gang med de her ting, men det er det mest økonomien, der stadigvæk er det, der sætter dagsordenen. De store kunder selvfølgelig er med til at drive os, ligesom ja, for eksempel IKEA eller nogle af de store foderproducenter i Europa også, tænker også meget på det. Ja. Så det er stadigvæk økonomien, der er den primære faktor. Ja. Hvis vi lige får dig med også, Martin, måske kunne du også lige starte med at introducere jer selv. I er jo sådan lidt født ind i den grønne omstilling, fordi de produkter, I udvikler og leverer, er jo en anden måde at bidrage med i forhold til energisystemet. Mm. Ja. Jamen helt sikkert. Jeg hedder Martin, og jeg kommer fra Blue World Technologies, som ligger her i Aalborg. Og ja, vi er født ind i den grønne omstilling, fordi vi leverer et alternativ til bæredygtig energilevering. Og det gør vi på forskellige applikationer. Vi targeter både nogle stationære systemer, hvor vi laver en erstatning for nogle dieselgeneratorer, der står for at rene luften ude i Asien. Men det langsigtede mål for os er helt sikkert den maritime industri, hvor vi vil ind og både lave onboard power generation på både store containerskibe, større cruiseskibe osv., men også på længere sigt target propulsion, så gå ind over til markedet på det. Ja. Og hvor meget tager I det på jer sådan generelt i virksomheden? Er det også alle mulige andre områder i arbejde med bæredygtighed? En ting er produktet og prøve ligesom at virkelig skubbe til noget der, men når I så kigger sådan lidt ind i virksomheden, er det så også noget, der er højt på agendaen? Jamen helt sikkert. Altså det lige fra, at vi står og ansætter nye medarbejdere, det er faktisk typisk noget af det, som medarbejderne bringer op. Det er det her fokus, som vi har kvæg vores produkter på den grønne omstilling. Så derfor bliver vi også nødt til, at vi er forpligtet til at tage vores egen medicin, når det kommer til design af produktionsprocesser. Nu bliver der før nævnt afkobling i forhold til udvikling. For de der ting tænkt ind fra starten af, fordi at det har vi jo så, skal vi sige, en mulighed for at gøre, hvor man tit kommer lidt retroperspektiv og kigger på virksomheden med sustainability brillerne på, jamen så har vi her en mulighed for egentlig at præge det fra starten af. Ja. Ja. Så den mulighed er vi meget bevidste om at udnytte, og det er også noget, som vi skal, fordi det kræver både ja, vores kunder, men også vores investorer osv. Ja, så det er faktisk en væsentlig del også i forhold til jeres investeringspolitik og det, at kan få investorer ind osv.
Helt sikkert. Helt sikkert. Brian, i forhold til hele den her bæredygtige udvikling, altså hvad er det, virksomhederne kommer og samarbejder med jer om? Kan du fortælle dem det? Jamen, der er det jo væsentligt at sige, at vi samarbejder med industrien på mange forskellige måder. Og en af de centrale måder, vi arbejder med industrien i, det er gennem vores studerende. Og der har vi studerende ude i virksomheder hvert semester, og mange af dem. Så der når vi rigtig langt ud til mange virksomheder. Og en del af de projekter handler efterhånden om bæredygtighed, eller har en bæredygtighedsdimension i sig på en eller anden måde. Dermed så er det måske også sagt, at det kan godt være, at bæredygtig omstilling lyder som en stor og besværlig ting at gå i gang med, men der er rigtig mange værktøjer fra den værktøjskasse, som vi har opbygget omkring produktion i rigtig mange år, som man sagtens kan bringe i anvendelse i forbindelse med den grønne omstilling. Så optimering og minimering af spild, og altså det er jo klassiske discipliner, som vi har dyrket i produktion i rigtig mange år. Vi skal bare lige tage de øvelser til det næste niveau. Og det er der rigtig mange projekter omkring. Også nu i forbindelse med vores MADE-aktiviteter, der er også kommet rigtig meget fokus på bæredygtige omstillinger. Meget af det handler også om at optimere processer og sørge for, at vi har mindre spild. Når det så er sagt, jamen så er der jo også forskningsaktiviteterne. Og det er jo typisk der, hvor vi har det lidt længere perspektiv på. Og der er der rigtig meget fokus på materialeplatformen i øjeblikket, og få skiftet materialer ud, og måske oven i købet kunne bruge en meget høj andel af genanvendt indhold i leverancerne. Det er der mange af de større virksomheder, der har meget ambitiøse mål for. Så det kan man jo bare kigge rundt på de forskellige selskaber, hvad de har meldt ud. Mm. Og det er meget ambitiøst, og nu ved jeg, at O. Vestergaard Larsen er repræsenteret her i rummet i dag, så der er i hvert fald noget erfaring med, hvor langt det er i forhold til, at man for eksempel kunne komme op på 50% genanvendt indhold af plast. Altså det er ikke noget, man bare lige gør. Og det samme med komponenter, vi skulle tage tilbage fra markedet og genintroducere ind til vores produktion, som vi har arbejdet med det i forbindelse med take-back-programmer for de større industrivirksomheder. Det er altså heller ikke bare lige sådan at gøre. Det kræver en masse kvalificerende aktivitet. Og det er egentlig også det indblik, vi gerne vil give jer, når vi sådan lidt senere her på eftermiddagen går ud i laboratoriet og prøver at komme omkring nogle af de problemstillinger. Ja. Så noget som take back, har det været i nogle af jeres? Det er måske lidt svært med ventilationssystemer, men jeg ved ikke, om der er elementer af det, som man reelt set godt kunne sige, jamen hvis der er en fabrik, der på en eller anden vis skal ombygges, jamen så kigger vi på det, og vi putter måske et eller andet ind, eller begynder I at lave noget med forretningsmodellerne, så i stedet for at sælge det, så er det per kubikmeter luft, det renser, eller hvad det nu kan være. Altså, begynder jeg at kigge på sådan nogle ting? Altså, vi har drøftet det en lille smule, det der med omkring, at det egentlig som en service. Men man kan sige, der er ikke så meget take back, og jeg er heller ikke sikker på, at jeg sådan selv tror på, at hver eneste virksomhed skal have deres egen metode for det. Det tror jeg, man skal have ligesom et pantsystem, nogle virksomheder, der står for centralt. Men noget af det, det er måske ikke så meget os, der gør det, men nogle af vores kunder. Altså, det er måske mere upcycling af de filter, vi skifter ud. Altså, refurbish dem, og så bruge dem igen et andet sted, eller flytter dem til en anden eller mindre format. Det sker mere og mere. Ja. Det gør det faktisk. Og er det noget, I kunne understøtte? Altså, eller er det egentlig bare lidt irriterende, at de gør det? Nej, det er faktisk fint nok. Altså, man kan sige, og vi gør det jo egentlig også selv, når vi er i gang med. Nu vi skal selv i gang med at renovere nogle af vores filtre. Der bliver vi også spurgt til fra vores ejere, hvad gør I med de gamle produkter? Ja. Altså bliver de bare gravet ned i et hul, eller bliver de... Så hvor kravene til os for vores omverden er også, at vi skal tage stilling til det og gøre noget mere ved det. Så. Ja. Og det er muligt, der er en forretningsidé i det på et eller andet tidspunkt, men vi er ikke kommet så langt. Nej. Anders, I har jo også arbejdet meget med de der med forretningsmodellerne i forhold til det her. Det er jo også et aspekt, I har sådan flere aktiviteter omkring. Altså, er det noget, du kan se, der også begynder at bevæge sig i industrien, at man kigger mere og mere på, er det ikke bare et problem, vi skal løse, men vi kan faktisk gøre det til en forretning? Ja, altså det er jo i hvert fald det, vi prøver at arbejde for. Ja. Altså man kan jo se, at den her analyse her, den peger jo også på, at der er nogle udfordringer i den henseende. Altså der er jo nogle virksomheder, som ikke er langt nok på den rejse, selvom de jo er gået i gang med forskellige reduktionstiltag.
så mangler de der forretningsmæssige ben stadigvæk, og det er jo også noget af det, jeg synes, der er en vigtig takeaway fra den her analyse. I forhold til det, vi selv gør i vores projekter, så er det sådan set det her med, at bæredygtig produktion er en konkurrenceparameter. Det er noget, vi forsøger at integrere i vores projekter. Vi har jo blandt andet en del inden for cirkulær økonomi, som projekter som Ready to Loop og Waste Life og Reshape Waste osv., hvor vi arbejder med take back og oparbejdning af spildstrøm osv. Ja. Og i det nye afkoblingsprojekt, der er det også en helt central element af det, at det er forretningsaspektet og innovationsaspektet, der står helt centralt. Ja. Måske skulle du lige sige to ord om afkoblingsprojektet, fordi ja. Det er jo måske ikke alle her i kredsen, der kender det, eller også dem, der sidder bag skærmen, så det kunne måske være fint lige ja. At sige. Fordi der er jo også mulighed for at kunne blive en del af det, og kunne komme med til at arbejde på de her agendaer. Ja. Det er der. Afkoblingsprojektet, det startede, som jeg sagde tidligere, jo i virkeligheden lidt med det her projekt. Og at vi jo kunne se, at der var nogle væsentlige udfordringer i forhold til at afkoble værdiskabelsen fra det miljø- og klimamæssige aftryk. Og det gjorde så, at vi samlede en kreds af aktører i første omgang med fokus på trekantområdet, hvor der er en høj koncentration af produktionsvirksomheder. TI er med, Dansk Design Center er med, Force Technology og så nogle lokale aktører i trekantområdet, altså trekantområdet Danmark og Dandy Business Park. Og vi har så samlet de her aktører omkring sådan en mission, der hedder, vi skal ligesom have fået sat flest mulige virksomheder i trekantområdet i gang med deres bæredygtige omstilling. Ultimativt med henblik på absolut afkobling, så må man se, hvor langt det kommer, men vejen dertil går gennem forretningsudvikling og innovation. Og vi prøver at gå sådan lidt eksperimenterende til værks. Vi hævder ikke sådan at have, de vise sten på forhånd, men vi prøver at samle nogle gode til nogle virksomheder, høre, hvad er deres specifikke udfordringer, og kan vi så samle nogle virksomheder, der har nogle relaterede problemstillinger, eller som måske kunne opbygge et eller andet samarbejde, i en form for sådan en lab, som vi kalder det, hvor man så arbejder med materialer, eller cirkulære forretningsmodeller, eller hvad det nu kunne være. Ja, super spændende. Det må du i hvert fald. Jeg synes faktisk, at nu er vi en mindre sådan relativt nyopstartet virksomhed, startet i 2018, men jeg synes faktisk, at vi har en væsentlig rolle i at støtte. Vi skal lige lidt sætte dig på, tror jeg. Det er modsat. Vi håber, at der er lyd igennem. Vi har en væsentlig rolle at spille ind i det her, fordi vi kan faktisk bidrage. Det kan vi se. Vi kan bidrage, mens vores teknologi og vores produkt ikke er så moden, som det måske vil være om 10 år. Når vi har antaget en lidt større størrelse, jamen så er det faktisk nu, at vi skal have de der designprincipper ind i vores produkter, som siger design for adskillelse, design for remanufacturing, design for reuse. Og det synes jeg er vigtigt, at man som ny, relativt nyopstartet virksomhed, ikke 100% har fokus rent på performance, altså rent klassisk udviklingsperformance. Ja. Men at man bygger de her koncepter ind, fordi vi ligger lige nu med et produkt, hvor vi sådan på et koncept kan se, at vi faktisk kan komme op omkring 99% circularity i vores produkter en gang i fremtiden. Og det skal vi have sat en målsætning omkring, og der er vi stadigvæk, og det viser også vores umodenhed på området stadigvæk. Men den her early assessment er bare vigtig for os, for at begynde at arbejde med det, så vi ikke kommer om 5 år, hvor man står på hælen og siger, skulle vi ikke have et eller andet med take back? Ja, man kan sige også, altså den der ressourceknaphed, der kan komme omkring forskellige ting, altså den sikrer man sig også lidt mod, hvis man på en eller anden vis sørger for at få tingene tilbage i det cirkulære. Altså, så det er jo også rigtigt i den henseende. Jeg tænker måske, at der var mange, der godt kunne tænke sig at høre lidt også om, hvordan har I to grebet det an sådan rent praktisk derhjemme i forhold til det her med bæredygtighed? Altså er I startet med at diskutere det, hvis I har, du ved, en bestyrelse, har I diskuteret det med jeres medarbejdere, og hvad er det for nogle hjørner, I har startet i? Har du det kan jeg godt prøve at starte med. Ja. Jeg må sige, sådan traditionelt, så har vi været i mange år været miljøcertificeret, arbejdsmiljøcertificeret og kvalitet osv. Det er altid et problem, når man bliver auditeret. Hvad har vi egentlig lavet på miljøsiden? Fordi vi bruger jo bare noget stål, og det skal vi selvfølgelig prøve at bruge mindre af. Og jeg vil sige, inden for de senere, og man kan sige, vi skal også spare på energien, men det har været mere sådan økonomisk årsager. Der er vi blevet sådan lidt mere aggressive. Vi har velsignet et fransk ejerskab på godt og ondt, og en stor virksomhed, som hedder Safety for People and Industry, SFPI,
Så det er sådan en del af den virksomheds DNA, og det betyder også, at der kommer nogle værktøjer til os oppefra, og nogle krav til os. Og det vi starter med, det er måske godt, at det blev kaldt enøjet før, men det er fokus på vores CO2-aftryk, som vi har kortlagt de seneste 2 år. Vi har målsætninger for, hvor meget energi vi skal spare. Vi har en målsætning om at blive CO2-neutrale. Skub 1, det har vi jo lært, der hedder nu. Det vidste vi ikke noget om for 2 år siden, eller 3 år siden. I 2025, så der er ikke så længe til. Og så egentlig også blive dygtigere og dygtigere egentlig til at lave kortlægning. Fordi man starter jo med at være sådan relativt grov i maskerne, sådan i forhold til, hvad man kan finde data på. Det kan nemlig jo være en udfordring nogle gange med demandørkæderne. Og så nogle målsætninger på, jamen, hvordan bliver vi så CO2-neutrale? Hvad er det nogle projekter, vi skal i gang med? Og så indgår de jo i vores investeringsanmodning også. Jamen, hvad er det egentlig? Hvad er årsagen til det? Nu skal vi i gang med et stort projekt. Vi havde et møde med vores ejer i dag, hvor vi fik 2 millioner til at renovere vores egen procesventilation. Og det er jeg egentlig ikke sikker på, at vi nødvendigvis vil være gået i gang med, hvis ikke det er på grund af det her fokus. Det er også en god økonomisk business case, men pengene kan jo kun bruges et sted. Så det er helt sikkert drevet af den målsætning, som vi har sat os. Men vi er stadigvæk unge, og skal stadigvæk lære en masse. Ja. Men jeg tror, at vores ejerskab har betydet meget. Ja, det har betydet meget. Yes. Og ser de også jer som, altså, som kan man sige, nogen, der så virkelig kan udleve den strategi og den vision, de har for ja, det gør det faktisk. Altså, ja. Og vi har også været gode til at få mange unge medarbejdere. Det blev også talt om før. Altså, det er jo simpelthen et krav for unge og nye kolleger, at man arbejder med de her ting. Og de brænder for det. Og det gør også, at vi bevæger os måske lidt hurtigere, end vi ville gøre, hvis ikke vi havde dem. Ja. Og, så vi har egentlig været gode sådan til at udnytte muligheden for vores ejere til også at søge om nogle investeringer og få dem, og blive måske betragtet som nogle af af dem, der faktisk løber forrest. Resten, og det er dejligt. Ja. Hvad siger, Martin? Nu går jeg lige til dig på mikrofonen. Ja. Jamen altså, som jeg nævnte før, vi er en meget nyopstartet virksomhed. Så derfor så, hvis man ser på alle den kæmpe store to-do-list, der ligger foran os, så er det simpelthen for stor en mundfuld at tage i over en kamp. Så vi bliver nødt til at bryde det ned i sådan nogle små bidder, nogle små arbejdspakker. Og step 1 for os, det var at forstå, hvor ligger vores impact henne, så udføre en ganske almindelig, noget så simpelt som materiality assessment, og så gå forretningen igennem fra A til B, eller fra A til Z, og så simpelthen finde ud af, hvor skal vi sætte ind, og hvordan skal vi prioritere den relativt smalle ressourceskar, vi har tilgængelig i forhold til sustainability. Og dernæst så var det så at gå ind og så sige, jamen, baseret på dem, så sætter vi en målsætning, som er sådan relativ. Vi har både en længere, sådan op mod 2030 målsætning, men vi har også nogle mere operationelle 2-3 års mål, som er til at tage at føle på, som går meget på processen, altså på et mål på det enkelte output, vi får ned på vores linjer, så bliver det meget operationelt. Men per stykke, vi får ud, at vi simpelthen leverer en lavere mængde energi per produceret enhed. Og det er så forankret op i et større energireduceringstarget og forankret i et CO2-reduceringstarget. Vi er også ude at sige, at vi tør godt sige, at vi bliver net zero i 2050, men det her, det er sådan ret mange virksomheder, der har ud, så det er ikke nødvendigvis noget, vi sådan lige smider forrest i pjecen. Vi vil egentlig hellere nævne nogle af de operationelle ting, som vi har fokuseret på, på den korte bane. Hvis jeg bare lige må sige en enkelt ting også, noget af det, nu står jeg jo selvfølgelig også lige, hvad hedder det? Noget af det, vi diskuterer meget, eller som måske kommer lidt op fra, det er det her, om man skal have en bæredygtighedsstrategi og bæredygtighedsprojekter, eller om det bare skal integreres i forretningen. Og jeg er nok jeg er lidt enig i det, som Brian siger med, at vi har jo faktisk værktøjerne. Vi skal bare huske lige at tage miljøeffekterne og bæredygtighedseffekterne ind i, fordi det kan være, at vi lige skulle have gået et skridt længere til højre, så med den investering, vi laver. Ja. Fordi der er mange af de ting, vi laver, det har jo impact. Vi skal bare huske at tage det med i de overvejelser, vi laver. Og må jeg spørge, altså arbejder I også med at værdisætte det på en eller anden vis? Fordi det er jo der, hvor det nogle gange bliver lidt svært, ikke? Man har nogle kalkyler for sine investeringer, som mere går på de sådan økonomiske mål, mere end de går på de bæredygtighedsmæssige. Altså vi snakker om, hvor meget ton CO2 vi kan undvære eller undgå selvfølgelig, men jeg er ret sikker på, at inden for næste år, der kommer der også kroner og øre på, og det kommer helt automatisk ud fra. Ja. Og så bliver det lidt nemmere. Og så tror jeg også, der er nogle andre investeringer, der bliver interessante. Yes. Jeg skal lige høre sådan, om der er nogle spørgsmål her, fordi så er det jo bare at række hånden op, ellers så snakker vi jo videre her, men jeg tænker, hvis nu lige sidder og brænder med et eller andet, så sig til. Jeg tænker sådan lidt,
man kan sige, en af de der ting, som jeg også ved, I har arbejdet med, Anders, det er det der med at gøre virksomhederne klar til den her rejse. Altså, og der er jo sådan et eller andet med, jamen, der er selvfølgelig noget mindset, og der skal være noget bag i forhold til, hvad man ønsker, men altså, vi har også snakket meget om det der data, skal også være lidt på plads, og så videre. Altså, har du nogle erfaringer for de ting, I har lavet, hvor ligesom kan se, hvad er det, der rent faktisk skubber noget, eller hjælper noget, eller der giver den erkendelse, som gør, at man kommer det næste skridt? Ja, så man kan sige, at hele data-universet er jo generelt en meget kompleks størrelse, og der er jo mange SMV'er derude, der famler lidt i forhold til, hvordan de skal måle og veje på de her ting og værdisætte og så videre. Vi har jo projektet Klimaklar Produktionsvirksomhed som et eksempel på, hvor vi giver virksomhederne mulighed for at få lavet det der klimaregnskab, og også nogle muligheder for, hvordan kan de så gå videre med den viden og integrere det i produktion, processer eller i en forretningsmodel. Så det er nok det bedste eksempel, jeg har. I det nye afkoblingsprojekt, jeg også har nævnt et par gange, der er det jo også tanken, at man får lavet sin materiality-analyse og prøver at få skabt nogle data på de her ting her, fordi det er jo ligesom first step for, at man kan handle på nogle af de her ting. Så jeg tror, vi er sådan lige ved at skal runde af, men jeg tænker, har I lige sådan et par gode råd til, hvis der er nogen, der skal i gang? Altså, hvad... Sådan lige til den der har vi jo så også et perspektiv, altså fordi for 10 år siden, der stod vi der, at Industri 4.0, hvad er det egentlig for en størrelse? Det var der ikke rigtig nogen, der vidste, og vi vidste det egentlig heller ikke selv, vi kunne sagtens tale om det. Så der var nogle kloge folk her på instituttet, der fandt på at bygge Industri 4.0, og det kommer vi lige ud omkring om lidt, vores Industri 4.0 installation. Men det, at vi fik bygget det, skabte bare grundlag for en hel masse aktiviteter, både omkring vores studerende, omkring industrisamarbejde, og omkring vores fælles forskningsaktiviteter. Så det har været en fantastisk platform for at udforske en ret kompleks agenda. Og nu tænker jeg, med cirkulær økonomi og bæredygtig omstilling, jamen der står vi lidt det samme sted. Vi har nogle indikationer af, hvordan sådan et system det kommer til at se ud, men vi ved det ikke helt. Og vi ved ikke helt, hvordan det operationelt kommer til at fungere. Så det her med, at man kan gøre det fysisk og egentlig prøve at bygge det, tror jeg, der kunne være rigtig meget værdi i. Og det er nogle af de tanker, vi arbejder med omkring vores laboratorier herude. At vi simpelthen kan gøre det fysisk, så man kan komme ud og sparke til det. Yes, og det skal vi ud og se lige om 2 sekunder. Ja. Men hvis vi sådan, skulle vi lige prøve at runde af, altså vi er sådan, hvis I skulle i gang med det igen, eller I skulle starte på det, eller I skulle give nabovirksomheden et godt råd, hvad vil det så være? Altså hvis nu vi tager CO2-kortlægningen, fordi det er sådan, man er lidt bange for, hvad er det for noget, og skubbe i 2 og 3 og så videre, så er det ikke så svært, men det er jo ukendt. Men jeg tænker for eksempel det omkring klimaklar produktion. Altså det er der mange af de folk, som jeg møder i. Nu er det ikke den vej, vi har gået, fordi vi fik en anden indgangsving. Men det er godt at lige få lidt hjælp, og lige få det afmystificeret. Og så gå i gang, så bliver det ikke perfekt, men så er man i gang, og så begynder man at få en fornemmelse af. Så er det jo lige meget, om din virksomhed udleder 20.000 tons, eller det er 19, eller 18, eller 22, men så er man i hvert fald i gang. Og så kan man også se, hvor de store effekter de er henne. Og det er jo det vigtigste. Så det er der, man kan angribe. Det andet går man at få et præcist tal. Så jeg vil bruge nogen, altså ligesom, som kan lige afmystificere det og guide lidt. Kom i gang, ikke? Ja. Jeg kan stemme fuldstændig i, hvad der bliver nævnt her, men hvis jeg synes, skal supplere, så er det også at forstå, hvor ens impact ligger henne, og gå ud over, selvfølgelig kigge på CO2, men også kigge på nogle af de andre parametre, så få mappet det der ud, og så se, hvad er egentlig highest impacts for virksomheden, man står i det enkelte tilfælde. Og så få sat nogle actions i gang på det, få prioriteret ens indsats, få sat en eller anden form for målsætning, sådan at det er forankret på et KPI-niveau ud i organisationen. Fordi det nytter ikke noget, at man sidder med 1 eller 2 mand i en mindre virksomhed, eller en hel afdeling i en større virksomhed, som driver det der hedder sustainability. Fordi så hver gang der kommer et spørgsmål eller et eller andet i organisationen, så peger de bare over på den der medarbejder, eller den gruppe af mennesker, og siger, nu er det dem, der skal på banen. Ikke? Det skal leve der, hvor det sker. Det her det er bare en ny parameter, vi skal til at tage med ind.
Tusind tak for det. Jeg tænker, Brian, vil du lige se på ord mere om, hvad vi skal ud og se? Jamen, det tænker jeg, at vi tager ud i laboratoriet. Det tager vi ud i laboratoriet. Ja. Jamen, ved hvad, så vil jeg sige tusind tak, fordi I vil deltage i den her panel. Jeg synes, det har været fantastisk at høre med jeres erfaringer, og hvordan og hvorledes I har grebet det an. Og måske skulle vi ikke lige give dem en hånd først. Og så tænker jeg, at vi har her 10 minutters pause, hvor I har mulighed for lige at blive tanket lidt op, og vi også har mulighed for at snakke selvfølgelig. Og dem, der sidder foran skærmen, I skal hænge på, fordi der går et kamera med rundt i forhold til rundvisningerne. Så I vil også kunne se, hvad der sker derude. Så det synes jeg, I skal blive og prøve at se det også. Så 10 minutters pause for nu. Og så mødes vi ude foran om 10 minutter. Skal vi se det? Det er godt. Yes.